Hey, så er vi her. Jeg spiller lidt kreativ plot med Kasper. Jeg fandt ikke, hvorfor han er flettet som en pige, men jeg tror, det er lidt handicap. Okay. Oh yeah. Hvad laver du, Jonas? Jeg liker. Den prut. Sweet lemonade. Hvad laver du? Du ødelægger mit kunstværk. Hvad laver du? Er det ikke bare smukt? Er det ikke bare smukt, sindssygt? Ha, Jonas, jeg gør det helt blå. Der bor jeg jo ikke. Jeg bor her. Look at that turd. That turd is amazing. Jonas, vi skal vise vores huse. Er du inde i dit hus? Nej. Sådan, mit gulvtæppe lige bliver meget mere episk end jeres. Nå, hold dit kæft. Fuck dit hus. Stop det. Okay, vi starter med mit. Eller nej, vi starter med dine ting. Eller nej, vi starter her. Okay. Hey, det er så mit hus her. Jeg kan nok se, at jeg lavede lidt på før. Så jeg går ind her. Jeg har ikke lavet så meget. Vi er lige begyndt for en time siden med at bygge alt det. Det er Kaspers hus. Ting. Jeg har bygget det hele. Men stop det. Ja, jeg lavede bare ikke alt for. Og så er der mit værelse. Totalt ikke. Så det går til at være silly. Og jeg har bygget alt herinde. Jeg har ikke fået hjælp af Kasper. Så er der min lille søsters. Stop det. For tæsk. Ej, heller seriøst, Kasper. Skal jeg gøre det med dit? Ups. Så går vi om Den på. fikser jeg. Så går vi om på, og der har jeg egentlig ikke lavet noget. Kasper, det er ikke en blok, der står der. Og jeg har bygget alt. Jeg ved godt, det ikke er en blok. Ja, har jeg egentlig ikke lavet noget af det, der sætter ved til. Hvor fanden er den Det hen? er kedeligt. Og så er det awesome, hvis det er ved det hele. Totalt awesome. Og så kommer jeg med Kasper. Og det han startede med at bygge, det er det her. Det er pænt, det er okay nice, men det er ikke særlig stort, Kasper. Det kan godt blive større. I know. Så lavede jeg lige den der ændring der. Vi gør det helt fancy. Og så har Kasper også lavet den her lille pyramide. Og så går gangen sådan lidt ned her. Ja, det bliver fint, det bliver fint. Og så har jeg lavet sådan en lille rum her, hvor de kan lave sådan noget. Hvorfor har jeg lavet det derovre? Går videre. Så kommer det, jeg byggede på hans plot. Det der. Det ligner sikkert bare sådan en kæmpe jordklump. Der er det også. Med en hel masse super fancy ting ind i. Se lige med super fancy. I mit awesome lille totalt værksted. Er det ikke bare awesome? Mit lille værksted herinde. Pisse awesome. Jeg er egentlig ikke engang færdig. Kig lige lov til Kasper, jeg er ikke færdig. Det er egentlig meget fedt der. Og jeg har en idé, det skal bare være endnu mere fancy. Ned med klogstuen. Ha! Kasper, ligger det på dit eget plot. Det er bare mig, der har lavet det, men det er dit plot. Ja, det er sådan, hvad vi har lavet her på en time. På en time? Ja, det tror jeg. Nej, en halv time. Jeg har lavet det der på 10 minutter. Ja, det ved jeg godt. Men det du bruger virkelig lang tid på, det er nok det her. Og jeg bliver stået færdig med alt det derinde der, før du bliver færdig med dit lille bitte. Jeg var færdig med det her, var du lige blevet gang med pyramiden. Så... Mit epic-rum. Jonas, skal vi prøve at lave en julemand? Hvorhenne? Spørgsmålet. Vi laver et nyt plot. Det kan jeg ikke, jeg kun have. Vi har ikke mere plads.
Kan man så ikke fjerne det her plot? Vil du gerne reset det? Kan man reset sit plot? Ja, men du skal ikke fjerne min super ting. Men du skal seriøst ikke gøre det, så går jeg ud. Skal vi så ikke reset din? Det er så epic. Come on! Vi tager bare en ny server. Okay, jeg stopper videoen her, for I har lige set, hvor meget Kasper vi går og laver her i dag. Så